Altså det vi ser her, det er jo en tavle med samtlige de cirka 1600 frøslevfangere, der blev deporteret her fra lejren til koncentrationslejre i Tyskland. Allerede en måned efter, at lejren var blevet taget i anvendelse, nemlig den 15. september 1944, der var der 200 frøslevfangere, der blev kaldt op til en meget tidlig morgenappel her i gangen. Og de blev råbt op, deres navne blev råbt op, og så blev de transporteret til Harsle lige syd for grænsen, sat på kreaturvogne og kørt til koncentrationslejren Neuengamme. Det var så de første 200 af de i alt 1600 fanger, der stik mod alle aftaler, blev deporteret til Tyskland. Og blandt de 200 fanger i den første transport, der var Jørgen Kieler og hans bror Flemming Kieler. Ja, her ser vi sådan en fangestue i Frøslevlejren, og det var jo just under sådan nogle forhold, Jørgen Kieler også boede. Man kan sige, at det er primitivt og så videre, men forholdene var helt i orden, og i forhold til betingelserne i en tysk KZ-lejr, der var det her jo, Frøslevlejren var jo paradisisk. Man blev ikke mishandlet, man blev ikke ydmyget, man blev ikke slået ihjel, og man fik nok at spise. På tidspunkter, hvor der var mange fanger hernede, der skal du forestille dig, der har der været køjer helt op. Og i slutningen af april 1945, der var der decideret overbefolket. Der var der 5.500 fanger i lejren på én gang. Men det skyldes jo den lykkelige omstændighed, at de hvide busser begyndte at transportere danske og norske fanger tilbage fra KZ-lejre i Tyskland. Og mange af dem de kom til at bo nogle dage her i Frøslev, inden de blev transporteret videre til det neutrale Sverige.